Vi fik en videooptagelse tilsendt og læst lidt om programmet, og det lød med det samme meget interessant, meget spændende tematikker, og det var med det samme noget, vi kunne forestille os, at vores musik ville passe godt til den her på en gang alvorlige tone. Altså det er nogle store emner, som bliver berørt, men også sørgmodig. Så det blev sådan et spørgsmål om at finde en musik, som ja, på den ene side påkalder sig lidt opmærksomhed, men igen også kunne danne et baggrund. Det var meget spændende at gå i gang med den opgave. Det musik, vi har komponeret til tv-serien her, eller dokumentarfilmen, ligger meget op af vores egen musik. Men og det er udtryk for nogle forskellige genrer, vi berører. Ja, noget klassisk og elektronisk musik. Nogle kalder det lounge, andre kalder det chill out. Jeg synes, man skal passe lidt på med de termer, fordi det kan sende nogle forkerte signaler. For os der er det jo bare blismusik.